What's in the box? Hey folks, her er det Kasper fra Filmgutten. Velkommen til en lille show and tell, eller i hvert fald en omgang, som jeg har fået fra, eller hvor vi viser jer en omgang, jeg har fået fra Vinegar Syndrome her for nyligt. Jeg har også tænkt mig at faktisk åbne dem alle sammen, sådan så I også kan se, hvad kan man rent faktisk få ind i, eller hvad gemmer der sig inde i de her udgaver her. De er sådan købt for nyligt, det vil sige, at mange af dem, de stadigvæk kommer med de her labre slipcovers, og som alle ved, så er vi jo vilde med pap her. Den første, som jeg skal vise, det jeg starter allerede med at skulle censurere. Det er en, der hedder Don't Open Till Christmas. Og det skulle være sådan en juleslasher, eller det vil jeg sige, titlen taget i betragtning samt coveret her, så går jeg stærkt ud fra, at det er en juleslasher. I kan prøve at se, hvordan coveret næsten ser ud her. Jeg skulle lige have kameraet lidt tættere på. Som I kan se her, dejlig glossy her ser det ud. Og så bagsiden af det her slipcover, det ser jo også herligt grumt ud her. Og så er der sådan en lille feature, hvor det er, at der nærmest sidder sådan en lille magnet her, der lukker coveret ind. Og når man åbner det, så er der igen lidt patchwork, jeg lige skal holde hen over her, men så kan I se her, står der Merry, var det ikke Merry Christmas, der så? Jo, Merry Christmas from Vinegar Syndrome. Wow. Og så er der skrevet en masse navne her, som jeg formoder må være medarbejderne på Vinegar Syndrome. Det synes jeg er mega fedt. Så sådan her ser det ud fra siden. Og papcovers, eller inde bag det her papcover, der gemmer der sig selve DVD'en, som så ikke er en DVD, som er en Blu-ray, i en lidt mere sober udgave. Det her, det er region free, som I kan se. Der er ikke nogen regioner på her. Men skal vi ikke lige prøve at se også, hvad der er indeni? Det er altid lidt spændende, synes jeg. Så en gang. Man åbner, sjovt nok, men det vil være underligt. Vi har disken herinde, og så er der et reversible cover, som er faktisk, jeg ved ikke om det er det originale, men det er også den, som jeg har på min Monte Carlo udgave, som så ikke hedder Monte Carlo, men Mondo Macabro, og det burde jeg jo sådan set vide her. Men se, det er samme cover, så jeg tænker, at det er det originale cover. Sådan der. Det var Don't Open Till Christmas. En fed udgave, synes jeg. Som helt sikkert er fed at have stående på hylden. Hvis det er, at I vil se ucensureret af den her at det kommer her, så smid mig lige en personlig en PM, så skal jeg nok lige vise det. Så har jeg fået fingrene i en, som jeg har hørt sindssygt meget snak om, men aldrig har set. The Lamp, eller The Outing, tror jeg det hed. Hvad den hed? Den hed et eller andet The Outcast, The Outing, tror jeg også. Den tror jeg, den hed. Men en film, som jeg har hørt sindssygt meget godt om fra rigtig mange. Altså for at vide, at det er sådan noget 80'er trash, men altså på den rigtige fede måde. Og så her, Make a Wish If You Dare, er en del af papcoveret her. Og vi åbner. Så har vi coveret, forsiden. Yeah. Så har vi en sædvanlig bagside med lidt billeder og lidt tjulahej på. Og den her, ifølge den her, så er det her region A. Det vil sige den amerikanske kode. Jeg synes dog, jeg så på Vinegars side, at den var kodefri, men det må jeg lige teste på et tidspunkt. Så åbner vi og ser, hvad der gemmer sig indeni. Jeg har en fornemmelse af, at der gemmer sig en film, forhåbentlig. Det plejer at falde i god jord, i hvert fald hos mig. Så lad os se en gang. Det er også det er den her type form og pakker, som altid er ekstra sjove at åbne til
åbent til fødselsdag og jul. Er det ikke? Så. Ja. Hvad har vi inde i? Der har vi... The Outing. Jo, den var god nok at se. The Outing hedder den også. Lad os se en gang. Igen, et original cover går jeg ud fra, som man kan rehearse. Det kan faktisk godt være, at jeg gør det, fordi så har jeg ligesom både... Så har man ligesom... skal vi lige prøve det her egentlig? Fordi så har vi både Venegas egen udgave her. Og så kan man sige, så er det ligesom et andet cover, man trækker ud. Og så en gang. Jeg er sikker på, at det ser meget godt ud. Sådan der. Og så når man putter den tilbage i slipcoveret. Ta-ta! The Outing. Eller The Lamp. Så har jeg en, der hedder, skal jeg holde for noget værk her? Ja, det hedder den ikke. Det var meget sejt. Skal jeg holde for noget værk her? Instrueret af Nicolas Winding Refn. The Werewolf versus Vampire Woman. det er også noget, jeg glæder mig til at se, hvad det er. This blood floats like vintage wine. Ja. Yeah. Og indeni, så er der et gammeldags udgave, går ud fra. Også det gamle cover her. Det her, det er også region free, kan I se. Det er også en kodefri. En her. Lad os se, hvad der er indeni. Pakke stemning. Sådan, og I kan se, bare lige på bagsiden her på de billeder her, så fornemmer jeg, eller så tænker jeg, at det er sådan en hul i hovedet film her, sådan en lidt trashy film også, og det kan vi godt lide. Indeni, der har vi, og der er også et reversible cover, som faktisk ser nærmest endnu mere, hvad hedder sådan noget, vintage-agtigt ud. Hvad kan jeg bedst lide? Nå, det finder jeg ud på et tidspunkt. Lad os se en gang. Ja, jeg er sådan typen, jeg kan sådan ikke rigtig bestemme mig der. Jeg er sådan fisker stjernetegn, ikke også? Det vil sige, jeg har sådan lidt svært ved at beslutte mig nogle gange. Men den her, den er på, det er en Ultra HD udgave, fordi det er blevet så moderne. Og så en almindelig Blu-ray. Så ja, The Werewolf versus The Vampire Woman. Har jeg aldrig set. Glæder mig til at give mig i kast med den. Så, og hvad er det? Og, næste vi har, det er Bio Zombie, som jeg også har hørt vanvittigt meget godt om. Jeg er spændt på at få at se ved selvsyn, hvad det er for noget her. Sådan der. Så. Det er noget, det er fedt cover det her. Altså, man går lige en lille detalje med en banan her i baggrunden her. Prøv at se også. Det ser sgu meget fedt ud, ikke? Det synes jeg, det gør. Ser det ikke fedt ud? Det synes jeg, det gør. Ja, det synes jeg. Så lad os se, hvordan den ser ud indeni. Og det er meget fedt, prøv at se. Der er den ene farve her, grøn, og så er det sådan, reverse på den anden side. Lad os se en gang, hvad som er inde i, hvis jeg ellers lige kan få min knivbørge ind under her. Og lige få flænset plastikken lidt op. Sådan der. Det var dog satans, som det sidder godt fast. Og den er også kodefri. Fylde coveret i hvert fald. Og indeni gemmer sig det andet cover her, som man også kunne se på bagsiden. Jeg formoder, det er det originale. Og hvad har vi her? Hvad har vi her? En lille booklet. En lille bog med lidt produktionsnoter i, går jeg ud fra.
Coming to Mao Shopping and Chopping with Hong Kong Spy eller sådan. Det er sådan noget produktions... går ud fra, hvordan de har... hvordan filmen er blevet til, og sådan ting går ud fra. Pause. Sådan der. Men jeg kan da lige se det cover her. Det skal da lige vendes en gang, fordi så har vi den ene. Når vi har gummiet på, hvad jeg lige vil sige. Når vi har plastikken på, som så ikke er plastik, som er pap. Sådan der. Sådan der. Så har vi Massage Parlor Murders. Det var sådan en, der lige kom i sidste øjeblik. Sådan en, der lige dukkede op og sådan sagde, så nu har vi fået den her på lager. Og ja, det vil jeg lige skynde mig lige at smide med. Jeg har ingen idé om, hvad det er. Jeg synes bare, det var et meget fedt cover, og tænkte, det ligner noget, jeg kan se. Det ligner noget, jeg har lyst til at se. Ser ret fedt ud. Lad os prøve at se, hvordan det sidder her. Gorgeous Girls White Models. Prøv lige at se her. Prøv lige at se farverne her. Og sådan rigtig, det ser sådan rigtig, sådan ikke noir-agtigt ud, men sådan noget rigtig, I ved, de der oplyste neongader der. Det er sådan regnfulde, våde med mordermiljø her. Lad os se, der, og den ser ud, som den nu gør her. Med lidt billeder på bagsiden, og det er også kodefri. Så har jeg sengen. Jeg kan få åbnet den her et eller andet sted. Det kan jeg nok. Det er bare et spørgsmål om, hvor godt at plastikken den sidder fast. Sådan der, hvor vi skal prøve at tage den hele vejen hen her. Det bliver lidt nemmere at få af. Nej, det gør det ikke. Massage Girl? Nej, Massage Parlor Murders. Sådan der. Og indeni, der gemmer sig en Det skal være, en 4K og en Blu-ray. Er der reversible cover på denne her? Det er der! Det regnede jeg også med. Det ser også fedt ud. Det ser også meget fedt ud. Igen tænker jeg muligvis det originale cover. Og det er det, der skal kigge ud, sådan så at det ser, man får det hele med, ikke? Når det er, man både har indersiden, og når man har i det her, så kan man, så lad os se en gang, lad os se en gang, slet på. Yeah. Godt. Så er der de sidste fire tilbage, og den ene af dem, det er en, der hedder sådan en double feature med Red Spirit Lake, og en, der hedder We Await. Det her, det skulle være sådan noget dejligt, dejligt, dejligt syret noget. Og jeg glæder mig faktisk helt enormt til at se, hvad den kan. Jeg har den i en anden udgave, sådan en der hedder en official bootleg edition, og det synes jeg, altså official bootleg. Det er sådan en helt hvidt cover med sådan en enkelt figur ind i midten der. Det, af en eller anden grund har jeg aldrig fået den set, fordi den havde udfordringer med at spille, og det var noget lurt. Lad os se, hvad den her den kan. Og der er en ryg her, som ser meget fed ud. Inden i sidder den godt fast. Sådan der. Double feature. Det er en, den er kodefri. Og lad os se, hvad der gemmer sig på indersiden. Det var dog satans. Sådan. Det er plastik her. Det er nogle snedige små sataner, for det ser godt nok fast. Lad os se, hvad der er, vi har indeni. Sådan der. En booklet først og fremmest.
Sikkert med, lad os se, med billeder og produktions, sikkert produktionsnoter og den slags, hvad der sådan lige blev tænkt under indspillingerne og sådan noget, kunne jeg forestille mig. De er altid meget sjove at læse. Så er der en... Årh, oh, det er sgu da lige før, det er federe det her. Prøv at se. Prøv at se reversible cover. Det skal vi da lige have ændret. Sådan der, så vi har den begge og kan kigge på. Sådan der. Og disken, den ser også meget fed ud. Jeg vil sige, normalt så går jeg udenom de her, der hedder double feature, fordi det er som regel, to snotfilm, der bare sat sammen sådan helt tilfældigt. Jeepers Creepers 8 og, ja, hvad ved jeg, Texas Chainsaw Babysitters eller sådan noget. Sådan. Fedt cover. I kan ligesom også, man kan også fornemme her, at den er lidt glossy her. Eller teksten er i hvert fald. Og så er det, ja, som så vanligt vind. Vindegørs. Meget solide pap. Det kunne Severin Films godt lære noget af. Sådan. Og hej hej, jeg glemte at lægge den her ned i. Så er der to, hvor jeg tror, jeg skal være, de to første her, hvor jeg tror, jeg skal være en lille smule kulturelle. Den første her, det er en ukrainsk coming of age story. Og nej, det er ikke et sympatikøb. Det var simpelthen fordi, at jeg synes, den lød, coveret tiltalte mig faktisk. Det så sådan lidt drømmende. Hvad skal man sige, hvad var det for nogle associationer, jeg fik? Igen sådan lidt drømmende, en der er fortabt, en der prøver at finde sig, en pige, der prøver at finde sig selv, mens hun er fortabt i den her verden. Står der bagpå, hvad står der først her? If you don't dare, you'll never know. How does your body feel when you're in love? Really bad, awful, but still you need this feeling? Yeah. Det er nok ikke lige sådan, det skal udtales. Yeah. Men jeg læste en masse godt om den. Hold da op, tiden den går her, man. Det er næsten 20 minutter. På indersiden. Yeah, what to say. Ser sådan meget filmagtigt ud. Og står der noget om kode? Det gør der ikke. Jo, der. Så er jeg chat med så. Region Free står her i bunden. See that I'm not lying, og I kan sikkert ikke se det her, men hvis jeg lige kan fokusere, så kan det være, man kan, nå, det vil den ikke, zoom ind. Men lad os se, hvad der gemmer sig in the case. Ej, jeg bliver træt af plastik her, mand, inden den her video, den er om. Sådan der. Sådan der. Og har vi noget... Nej, ikke rigtig noget... Ikke noget reversible cover, det behøves egentlig heller ikke på den her. Men sådan et dejligt, drømmende billede her. Så jeg er spændt på at se, hvad det er for noget. Og nu sidder jeg nok og tænker, Kasper, hvad fanden er der galt med din filmsmag lige pludselig? Det er alle, der kender mig, ved efterhånden godt, at... jeg går rigtig meget op i diversitet. Jeg kan godt lide at udforske forskellige genrer, forskellige film. Og det er også tilfældet med den her. Stop Semlia. Stop Semlia. Så har jeg en, der hedder PVT-chat, som jeg er også spændt på at se, hvad er for noget. Jeg tror, det er sådan en lidt ubehagelig lummerfilm, og det synes jeg egentlig kunne være ret interessant. Det er noget med nogen der mødes online, og så er det vist ikke helt så skide fantastisk.
Lad os se en gang. Meget sexet cover et eller andet sted. Lige bortset fra, at kvindemennesker ryger. Men ser meget cool ud. Kan jeg vise noget bagpå? Det kan jeg godt. Ja. Region A. Det vil sige amerikansk kode. Man skal have en kodefri afspiller for at kunne se den her. PVT chat. Lad os se, om jeg kan finde et hul og stikke kniven ind i. Lad os se. Sådan der. Skal jeg have fat i den en gang til? Lad os prøve at se. Ja, det skal jeg. Sådan. Og der har vi disken. Juhu! Og en booklet også her. Kæden, det kan være, det sikkert er det samme som nogle af de andre. PVT chat and the indexiality of desire. Ja, der er lige sådan fire, så 1, 2, 3, 4, 5, 6 små sider her. Og så er der reversible cover med det cover, som også er på pap-udgaven. Så, nu må jeg hellere lige lære af mine mistaker og få den her tilbage i coveret. Så ja, PVT-chat. Lad os se, hvad det er for noget. Og så har jeg den sidste i denne omgang, som jeg er super glad for at have fået fat i den her, lige præcis den her udgave. Kokodi Kokoda, som er en dansk-svensk film om sådan meget, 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 meget surrealistisk film. Meget sådan, sådan lidt hvordan fanden skal jeg egentlig forklare den her, uden at spoilere så meget. Omkring en familie, eller en mor og far, der har mistet et barn, og så en form for sorgbearbejdelse, men de sådan kører i ring hele tiden, og der er sådan lidt Groundhog Day over den, men møder, altså den bliver sådan sammenlignet lidt med Groundhog Day møder David Lynch, og det er egentlig, det synes jeg egentlig er ret godt fortalt her, er ret godt beskrevet. Så har den en en af hovedskurken, om man vil, det er sådan den her manden i hvidt, og det er Peter Belli, som man aldrig nogensinde har set ham før. Altså hvis man synes Peter Belli, han er en rar og varm mand, når man har set, efter man har set Kokodi Kokoda, så får man en, kan man få en ganske anden opfattelse af manden. Og Kokodi Kokoda, det er jo, jeg ved ikke om det bare er noget bullshit, de har fundet på til den her, men det er faktisk en svensk børnesang. Og der er på coveret her, det der er meget fedt, det er også en imellem i filmen her, så er der sådan lidt skyggespil, der sådan bliver lavet her. Den har en meget, meget trist stemning over sig, meget, meget sørgelig, men også sådan en meget smuk stemning over sig. Vortup er død, vortup er død, den kan ikke synge kokodi kokoda, den kan ikke synge kokodi kokoda, kokodi kokoda. Lad os se, hvad der er inden bag. Et jul, der egentlig beskriver meget godt. I kan lige prøve at se Peter Belli, den creep her. Der sådan egentlig beskriver meget godt, hvordan den er. Hvordan det ligesom er sådan en film om en ond spiral. Og det synes jeg er. Altså, det er en super, super, super fed, super fed cover her. Ryggen her, og bagsiden. Jeg skal lige se en gang. Ja, der er også lige, det er meget mørkt, jeg skal se, om jeg kan finde et billede. Hey, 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 hvad har vi her? En lille dame. Rolig, rolig. Vi vil jo bare lege lidt. Ja, det er den slags, det er den Peter Belli, I får i den her. Det er region A. Så der skal man lige have en kodefri afspiller for at kunne se den her. Tak. Lad os se, hvad der er inde i.
skal lige bruge den der, der gas af. Sådan der. Og jeg ved, om det er måske om reversible, om der er reversible cover på. Jeg ved, om det kan faktisk kan være måske den coveret på den nordiske udgave. Det kan være meget fedt. Så. Lad os se en gang. Jeg er rigtig, rigtig spændt på den her, fordi det simpelthen bare er en røvfed og ubehagelig film. Godt lige, god dag. Og det er også et fedt cover. Det er også et fedt cover. Jeg ved ikke, kan man fornemme det lidt? Det kan jeg sgu meget godt lide. Ej, hvor sjovt. Det er sådan en... nej, nu bliver jeg forvirret. Multiple choice. Hvad skal jeg nu vælge? Det finder jeg ud af. Men modsat, der er spiralcoveret her. Det lyder forkert, men jeg ved, hvad jeg mener. Og så coveret her. Så ja... Det var kokodi kokoda. Der er også nogen, der siger kokodi kokoda. Men når man hører ham synge, så synger han kokoda. Røvhammerne fed udgivelse. Hvis jeg selv må sige det. Og det må jeg heldigvis godt, for det er min kanal. Så ja, kokodi kokoda. PVT-chat. Stop semlier. Red Spirit Lake og We Await. Palo, Massage Murders. Bio Zombie. The Werewolf versus Vampire Woman. The Woman. The Lamp, eller The Outing. Og Don't Open Till Christmas. Men det gør jeg alligevel. Ja, jeg ved godt, jeg er en værre en. Så ja, det var det for den her gang. Jeg håber, at I nød den her video. Som altid, hvis I gjorde, så er I altid sindssygt meget velkommen til at like og subscribe. Så tak fordi I kiggede med. Og så husk, man kan aldrig have for mange film. Kun for lidt plads. Vi ses derude lidt pludselig. Hej.